lille status herfra, efter at video nummer 25 er blevet uploadet. Jeg skal være ærlig at sige, at det var en smule angstprovokerende at kaste sig ud i det her lille YouTube-projekt for små 3 måneder siden. Men jer, der har deltaget, og jer, der har tilgengivet, at I gerne vil deltage, I har gjort det meget, meget lettere for mig. Så en kæmpe stor tak til jer, skal det lyde herfra. Jeg vidste ikke rigtig, hvad det var, jeg gik ind til. Den her SoMe-verden og den her interviewerrolle, det er jo ikke noget, jeg havde prøvet før. Men jeg synes egentlig, jeg er kommet meget godt efter det. Og selvfølgelig kan det blive bedre, og det bliver det også hen ad vejen. For der kommer rigtig mange forhåbentlig gode videoer i fremtiden. Så I skal blive ved med at hænge på derude og kigge med. Og jeg prøver at komme alle jeres ønsker i møde. De folk, I anbefaler eller ønsker, jeg skal snakke med. Og så også de her små justeringer, jeg kan gøre hele tiden. Blandt andet lyden har været lidt et issue nogle gange. Men det arbejdes der på. Jeg vil også lige benytte lejligheden til at sige, at grunden til, at jeg i hver video siger det her med, at I skal huske at trykke på den røde subscribe-knap, og hvis man ser den på mobilen, jamen, så er det abonner-knap. Jamen, det er jo fordi, at jeg jo har læst mig frem til, at jo flere subscribers du har, jo mere interessant er du for omverdenen. Både for jer, der ser videoerne, men også for virksomheder, som kan vælge at putte reklamer ind i mine videoer. Men også firmaer, som måske kan sponsorere noget merchandise, som så kan komme jer til gode i sidste ende. Så det vil jeg blive ved med i de fremtidige videoer også. Og så er det selvfølgelig op til jer, om I vil trykke på den eller ej. Det koster ikke noget, det har jeg også sagt flere gange, og det mener jeg af hele mit hjerte. Det koster ikke noget. Og der medfølger heller ikke nogen trælse forpligtelser, hvis I trykker på det. Det er ikke sådan, at I får sendt mails i utid, som I skal besvare, eller som helst. Og der er ikke noget træls abonnement, at man skal prøve at komme ud af. Så det handler egentlig bare om, at I gør mig en kæmpe tjeneste ved at trykke på den her røde subscribe-knap. Det hjælper mig til at kunne lave en masse fede videoer i fremtiden. Så det håber jeg, I endnu større grad vil gøre, fordi der er allerede på nuværende tidspunkt over 500, der har gjort det, og det er jeg glad og taknemmelig for. Men jeg kan godt bruge endnu flere, så få nu trykket på den knap der. Det er som sagt gratis. Men ellers så her til sidst vil jeg også lige sige tak til over de 25.000. Det er selvfølgelig ikke forskellige. Mange af jer har set mange af mine videoer. Men videoerne har fået over 25.000 visninger, og det er både glad og stolt over, og taknemmelig over også, selvfølgelig. Og jeg håber, I vil blive ved med at se de videoer, der kommer op, fordi som sagt, så bliver de mindst lige så interessante, som dem, der har været. Og bliv ved med at kommentere derinde, bliv ved med at komme med forslag til, hvordan jeg kan forbedre min video. Både med det tekniske, men også i forhold til, hvem I gerne vil se som passagerer her i bilen. Og også komme med forslag til, hvilke spørgsmål I gerne vil have, jeg stiller mine gæster. Så der er mange ting, I gerne vil byde ind med. Og det sker ind på Facebook, hvor I kan skrive i kommentarfeltet. Så det håber jeg, I vil gøre. Men ellers, tusind tak. Fordi I har set med i de første 25 videoer, og jeg håber, I vil se med i de næste mange, mange videoer, der bliver lagt op. Så stort tak herfra. Glemte lige at tilføje, at fremadrettet, der vil der blive lagt en ny video op hver lørdag, hvor det jo indtil nu har været onsdag lørdag. Så en video om ugen, så følg med derude. Ha' det godt.